Hej så alle sammen, velkommen til den her vlog. Det er den første weekend i august, hvilket betyder, at vi er taget til høstmarkedet i Glud. Og jeg plejer ikke lide særlig meget allergi, men det hammer der ud af, så måske min øjne hævet. Og måske kommer jeg til at nyse på videoen. Jeg skal nok prøve at klippe det væk, hvis det er. Men jeg kan ikke love noget, for det er godt nok slemt i dag. Men til høstmarkedet, det skal vi det med, så lad os komme ind og se på, hvad de har. Der kan man faktisk se et kort ud over det hele, så er det nemmere at finde ud af, og det er jo så helt deroppe i toppen, at der plejer at være traktor der, sådan cirka. Der. Hvor mine fingre står. Men der er jo noget over det hele. Selvom vi har været her mange gange før, så laver de alligevel stadigvæk om. For eksempel det her område, det er helt nyt. Eller blevet lavet om i hvert fald. Der er en kejlebane, så er de små traktorer. Så sådan et. En bue. En IH. En Bolinda Munk til, eller hvordan man udtaler det. Det er der, den blev så sammen med Volvo. John Deere. Der stod så faktisk Volvo på den anden side. Det var faktisk sådan min bedstefar, han havde. Den har jeg dog altid været vant til at se med tag på, men det er den så åbenbart ikke født som original. Og heller ikke det der sidder der. Der kunne sådan. Vi får 2.000. De kan jo altså noget af de gamle Forder. Lidt mere charmant, end vi holder den tilbage. To farmåler og sådan en book og så en case. Den har vist da været her før, tror jeg. Gammel. Der er to gamle Ferguson, og der er nok godt lige kunne trænge til en kærlig hånd, men det er nok med vilje, de ser sådan her ud. Og så herover der har vi den fine en, der altid er med. Den er flot. Og det er faktisk en, der hedder Anja, der ejer den. Så giver det mere mening med det her. Jeg har altid undret mig over for det. Men ja, det er så forklaringen. Så er der alle motorerne. Men de er så ikke lige startet op lige nu. Men den synes vi ikke lige, vi har set før. Så den vil jeg lige filme. Og her er marken, som der skal høstes, og de er ved at gøre lerne klar. Men det er ikke så meget, der sker her faktisk, så det ser ud som om, at det har de gjort i mindre skala, end de ligesom plejer. Bedstevognen med hestene, den er her dog, den er deroppe. Ja. Derfor ser det godt, at vi ikke lige bliver her, inden de skal se høsten, og det ikke lige sker mere på den front. Men, nu må vi lige se. Det gør i hvert fald, at vi bedre kan se tingene. Her er det gamle tærskeværk. Men det er sådan nogle, de plejer at have sat på en traktor, men den er måske ikke kan tid. Det kunne faktisk meget godt ske, den kunne selv. Uden den behøver en traktor. Så er jeg kommet hjem og kan høre, at vinden driller rigtig meget, men der så vi et billede af en, eller et klip af en meget flot vogn, og her har vi sådan en informationstavle omkring traktorens historie. Hvor det, jeg praktisk talt siger, mens jeg står og kigger på den her, er, at der, hvor traktoren for alvor begyndte at bryde igennem, det var dengang, man kom med den gamle grå Ferguson. Og tilbage til Glud. En Jeep. Så er der start op for den nu. Og så en landsbulldog-traktor. Han er sådan fin. Og motoren, den ruer godt nok.
træværksted. Ind i det hus, der ligger foran den flotte have, som jeg altid har med. Der. Her er den, den fine urtehave. Hvor det er specielt lige lægger mærke til, at der kan mine rubeder alligevel ikke helt være med endnu. Selvom de er også ved at være fine. Og mine ærter kan heller ikke være med. Ja, det er nu meget hyggeligt at gå og kigge på de her ting, synes jeg. En meget, meget velholdt have. Jeg gurker udenfor. Det kunne være, man skulle prøve det. Og selvfølgelig, det går, i gamle dage, der har man jo heller ikke... hvad hedder det? Der har man jo heller ikke drivhus. Sådan en velforstand. Flere rødder. Røg, jeg tænkte på, hvis jeg fik sådan nogen derinde i min have. Det kunne bare være fedt. Altså sagt, man ikke havde drivhus, men det havde man så måske alligevel. Det kunne godt være i form for drivhus, det her. Men der er jo ikke altid noget på. Til gengæld var jeg lige ved at rende ind i et æbletræ på vej her. Med mange æbler på. Det er så mange æbler, som de her pærer derhjemme på træet. Det er altså intet med et drivhus at gøre. Det er sådan en. Drivbænk, mistebænk. Det er når man lægger heste på sådan noget, der så ligger det her. Men så kan... Hvad hedder det? Spændende. Nu er der ikke endnu. Jeg har rigtig godt set den her bug. Og ikke mindst den skrålæg, der er bagpå. Så er der den store gård fra den anden side, og motoren, der kører. Der er en masse fine æbletræer, det bliver godt nok mange af. Nå, lad os begynde at se, hvad der sker inde i gården i dag. En masse håndlavende ting. Og det er der jo også i de boder der. Og jeg tænker, at den her video, den kommer op lørdag. De har også åbent i morgen søndag. Så hvis I er til de her ting, jamen, så skynd jer at hoppe i bilen og køre til Glud. Der er den store gård. Lad os gerne kigge i nogle rum, så der kommer noget spændende. Et sovekammer i gamle dage. Og en stald, hvor de påstår, der står en ko, men det gør der altså ikke. Ikke herinde. Ja, en hest. Hvad der? Der står koen til gengæld. Det kan jo altså noget sådan noget her. Gamle trillebør og en gammel morgen med mælkehjulet på. Og med fine blomster på. Og så diverse arbejdsværksteder, hvor jeg ikke lige tænker, jeg må filme, så der går det ikke ind. Og så det nye, de havde lavet sidste år med alle de her maskiner. Hvor jeg så faktisk kan se, det lå jeg ikke lige mærke til sidste år, men det er sådan, det er ligesom sat op i, hvad man brugte til roer og korn og kartofler og sådan noget. Taske. Kan jeg vide, om det er det taskeværk, der står udenfor så? Nu har de fået gang i hestevognen, kan jeg høre. Ej, alle tynde. Gødningen og plov og sådan noget. Og kultivator, det er den der. Ploven der.
En slåmaskine. Ja. Og så er det i hvert fald ting, man skal bruge til at høste med læ. Så idyl. Og så alle de gamle små kadaltraktorer og sådan noget, men der kan vi altså ikke lige komme over. Nogle af de andre fine museumsbygninger. Vi går lige og kigger lige så stille og roligt, så kommer vi tilbage til Jeep. Så igen, hvor de skal, hvad hedder det, høste med læ her, om ikke særlig snart, om ikke særlig længere, hvilket vi ikke lige tænker, vi bliver til. Også fordi, at der er moderat, og der kommer nogle frygtelige skyer. Så det er ret uheldigt. Men det ligger altså i bygningen lige over på museet. Flot gammel blå. Og en masse ting her. Og en masse gamle ting til biproduktion. De gamle vogne. En miniudgave af Fregatten Jylland, som jeg så kan ses op på. Vi er jo løft. Flot udgave. Bygget af den tidligere museumsdirektør Alfred Jensen. Og Mikkel Rev, der er kommet en fælde. Nej, jo. Selve museet ligger altså der. Og den bygning, jeg lige har været inde i. Den er her, så hvis I kommer herud, så husk på derovre og kigge på det der. Der er altså også en masse spændende ting. Og nu er vi så kørt hjem. Det blæser. Og allergien, det er trods alt blevet lidt bedre, men ja. Vi vil køre hjem, og så vil jeg redigere den her video, sådan, så den kommer op senere i dag. Og så vil jeg gerne sige tak, fordi I så med. Og jeg håber, at I ligesom næste gang, der kommer lige på kanalen. Det er farming, som jeg tager i morgen, og så kommer der Mind Life mandag på mandag. Og jeg har med Kim på onsdag, og så ja. Og så igen farming, som jeg tager på søndag. Indtil da, jeg har set ud. Ganske fantastisk. Hej hej.